Ja, det var utrolig ærgerligt. Efter flere timers fiskeri op ad en god kyst her. Uden det mindste resultat i det her kolde vand, så var jeg faktisk på vej tilbage til bilen og var dybt frustreret og træt af det hele. Og så ser man lige en liv i overfladen tæt på land. Og jeg var egentlig, troede egentlig, det var fordi jeg havde skræmt den, da jeg gik her. Når lige at få lagt en flue ud, ganske kort, og den hugger fisk, stor, flot, blank fisk, hugger med det samme, rusker i overfladen og fryger af. Og i februar måned, der er det højst sandsynligt den eneste chance, man får på en hel dag. Så er det simpelthen så træls, når det ikke, at det sådan misser den. Fandens. Ja, videre. Så noget kaffe, det er faktisk at sammenligne med havvand. Her er det varmt, det er puttet ned i en kop, så det er forholdsvis dybt, det her vand. Men hvis vi nu lavede kaffevand lavt, hvis vi lige tog en skål her, og hældte det halve af det op i den skål, og så lå det stå lidt, så var der ingen tvivl om, at det vand i skålen, det lave vand, det ville blive lynhurtigere og koldere, end det der var i koppen, som stadigvæk har noget dybde. Og det er faktisk nøjagtigt det samme, der sker ude ved kystvandet, så længe vandtemperaturen falder. Lavt vand mister sin varmegrad meget hurtigere end dybt vand gør. Og det kan man meget tydeligt se, hvis man går ind på nogle af de her internetsider, der viser temperaturer rundt omkring Danmark. Der kan vi tydeligt se, at den mørkeblå farve, som er det koldeste vand, det findes der, hvor vandet er lavest. For eksempel herinde i fjordene og i bugterne og vigene. Hvorimod ude på det dybere vand, der holdes temperaturen meget bedre og meget mere stabilt. Og det bør man tænke på, når man fisker december, januar og februar, hvor vandtemperaturen generelt er faldende, der vil det lave fjordvand være koldere end det åbne, dybe kystvand. Så derfor skal man passe på lidt med at fiske for tidligt ind i de her fjorde. Bliv ude på det åbne kyst, der er vandtemperaturen lidt højere end ind i fjordene. Den mørkeblå farve her, den er sådan fra 0 til 3-4 grader varme, og den lyseblå, den er fra 4 til 6 grader varme vand, og det er der en kæmpe forskel på. For os mennesker, der vil man nok sige, at om det er 4 eller 6 grader, det kan være lige meget, det er hundekoldt det hele. Men for havørnen, der er det altså bare 1 grads forskel er kæmpe afgørende og stor forskel. Så bliv ude på den åbne kyst, så længe vandtemperaturen falder. Så er det så lige omvendt, når vandtemperaturen begynder at stige. For så vil det lave vand også hurtigere blive varmere end det dybe. Og så kan man rigtig komme i gang ind i fjorden på de lavvandede områder. Lige lidt over 2 grader. En egentlig skøn mild februardag, i hvert fald i luften. Jeg tror, der er en 4-5 grader. Men vandtemperaturen har jeg lige målt til en snært over 2 grader. Det havde jeg gerne set have været lidt varmere, men jeg ved, 2 grader eller lidt over, det er nok til, at der kan være en blankfisk ude på den åbne kyst. Det er muligt, at der kan være godt fiskeri ind i fjorde og sådan noget, men jeg elsker vinterfiskeri ude på den åbne, for herude er chancen for den helt store, knaldblanke vinterfisk. Og så forhåbentlig er der lidt grønlænder også, hvis vi er heldige, der kunne lige være en flok af dem herude. Men jeg ved, de er svære at fange, de er ikke særlig hugvillige, de fryser. Men chancen er der, og nu er vi ude at prøve. Det her det er sådan et fladvandet skallebank, man kan vel godt kalde det et rev, men det er ikke sådan et strømrev. Vandet står stille her. Det, der er vigtigt, det er, at jeg ikke har været for langt ude, fordi er der fisker, så vil de stå i knædybt vand eller deromkring. Så jeg skal gå forsigtigt til dem. Og fisk det lave vand. Undigt. Skal vi lige huske det lave herinde.
Der er der fisk. Herligt. Det er godt nok en mindre grønlænder, men efter så mange timer i koldt vand og fiske, så er det bare forløsende. Og når der er en, så er der jo flere. Det må vi i hvert fald tro på. Så er der bi igen. Ja. Så står der altså en flok. Flok grønlænder herude på kanten af revet. Den er markant større end den første. Uden at være en kæmpe, altså. Men fedt. Fedt. Jeg tror, det er, vi tager på julen, så det bliver noget roderi. Det er jo flokfisk, men man fanger en og i fuldstændig lige kastet efter. Så kukker den næsten. Det er en halvmeters fisk. 2 grader er det. Måske 3 senere på dagen, hvis der kommer lidt sol, men det er altså også det. Men det er nok til, at det kommer i aktivitet. Det er faktisk en garnskadet fisk, den her. Så. Det er sjovt med de her vinterfisk. Nogle er, det her er ikke en nedfaldsfisk, men den er alligevel slank. Det har været en vinter, så har den så også været i kontakt med et net, kan vi se. Men den har længden med sig. Men det er ikke en nedfaldsfisk. Så er det lidt spændende nu, om de stadig er herude. Og om flokken indeholder mere end 2 fisk. Det gør de som ofte. Men de bliver også sådan lidt forstyrret, når nogle af dem begynder at blive fanget. Kom så lige nummer 3 her i rap. Nej. Der var ikke nogen. De tidligere optagelser af havørnens hemmelighed, undervandsoptagelser, har jo vist, at havørnene de står i flokke, mange individer sammen, især når vandet er koldt, ligesom nu. Her ser vi en undervandsoptagelse taget på en kold martsdag, hvor vandtemperaturen var omkring 2 grader. Det er forbløffende så ligeglade fisk nærme fluen. De er på ingen måde interesserede i at æde. Der er tale om en ganske stor stime, helt blanke havørred, på omkring 50-55 cm. Og jeg er helt sikker på, at der er, ud over de 2, at jeg har fanget her, så er der nogen flere fisk herude. Men de samme undervandsoptagelser viser også, at reaktionen på vores flue kommer med det samme, de ser den. Og for hver kast, vi gentager og gentager, så mister de interessen for den. Så i stedet for, nu her har der været et par fisk, og i stedet for, at jeg bliver ved med at bumpe på dem, og helt sikkert vil tage interessen helt fra dem, så får de lige fred. Jeg mærker mig lige i stedet, hvor er vi henne? Det var lige her, yes. Så fisker jeg bare videre, og så kommer jeg tilbage her om en halv eller en hel time. Så er de forhåbentlig glemt alt om, hvad der skete før, og tager i igen, for de er her. Når jeg nu er helt overbevist om, at der er flere fisk herude, men hukkene udbliver, så ville det jo være oplagt at skifte fluen ud. Og så prøve henover at strække det en gang til. Men eftersom at de foregående fisk faktisk har slugt den her gule flue her, så er jeg sikker på, at den er sådan set rigtig nok. Hukkene udbliver bare fordi, at de resterende fisk herude er blevet en lille smule mistroisk over for, hvad der rører sig omkring dem. Og det vil et flueskift ikke ændre på. Så er det bedre at give dem fred.
Kom så. Ja. Nej. Kom så. Igen. Ja. Der var den der tre gange. Ah, det var en lille en. Den hopper jeg igen. Lad os se, om det var den eneste. Så er jeg tilbage igen på pladsen fra før. Dengang der vadede jeg lige lidt dybere, for måske lige at nå et par meter vand længere uden, jeg ikke nåede i første rundt. Og faktisk ret hurtigt, så var der bud efter den gule flue, som der var held med før også. Men fisken kom ikke igen. Mærkede den lige over, vivel i overfladen, og skete der ikke mere. Men den havde ikke mærket krogen. Og jeg prøvede en gang til med den gule, og den ikke tager den med det samme, så vil den heller ikke tage den tredje gang. Så er det bare med at få skiftet taktik. Så jeg fandt lige en markant anderledes flue frem, en mørk børsteorm. Og første gang, den kom ud i området, hvor den havde været, der tog den. Ja, den tog faktisk tre gange. Jeg var lige lovlig ivrig, da den tog anden gang, hvor jeg vidste, den var der. Men heldigvis kom den så tredje gang. Så røg den godt nok af, men det var en lille fyr, men det var godt. Og vi er faktisk lidt ikke færdige. Der er vi ikke engang nået hen til det sted, hvor flokken var før. Så det bliver ret spændende. Kæmpe, men se, hvor blank de er. Ja, så smukke. Det er måske ikke verdens største havørred, men i gengæld er det verdens smukkeste. De skældende rasler af.